Brian Priske 2-1 sejr her i Odense mod OB på en svær udebane. Fantastisk første halvleg. Lidt under pres i anden halvleg. Hvor er forskellen mellem de to halvleg? Ja, det er jo lidt, at vi kommer under pres i anden halvleg. Jeg synes, vi spiller en helt fantastisk første halvleg på en svær udebane, og vi dominerer den. Både med bolden og uden bolden også. Får lavet et par flot mål. Og så snakker vi faktisk om, at vi skal ud og lukke kampen i anden halvleg. Skal ud og lukke den til 3-0. Jeg synes egentlig, jeg har en okay fornemmelse lige starten af anden halvleg, og det ser fint nok ud. Og så er der lige en periode op til målet, hvor jeg egentlig frygter lidt, at det ender med en kasse imod. Og den får de lidt tilfældigt. Og så bliver det bare en helt anden kamp. Og hvad er det så for nogle dyder, du står og smiler lidt af nu og tænker på, at det var godt, vi havde dem med herovre? Nå, men det er jo klart, som det ender lige pludselig, så er det jo godt, at vi har nogen, der kan krige den. En team, der kommer ind og får lavet næsten et saksespark ind i eget felt. Og jeg tror aldrig, han har haft benet så højt op før. Paulinho skal have stor ros for at komme ind og knokle over på linjen på en ikke helt perfekt plads i forhold til ham. Men han gør det, der skal til, og kriger den virkelig hjem. Og Junior prøver at gøre alt det, han kan, selvom vi råber lidt efter ham. Men jeg kan ikke sætte en finger på arbejdsindsatsen. Der bliver knoklet igennem hele vejen rundt og kriget hjem, når ikke vi havde kvaliteten og blive den rigtige beslutning til at lukke det til 3-1. Og så på sådan en råkold næsten december aften, så står Brian Priske, cheftræner for FC Midtjylland, uden jakke. Hvad er det for noget? Ja, men jamen, jeg tror sgu ikke, jeg tænkte så meget, om det var varmt eller koldt, men jeg fik det i hvert fald varmt, og tænkte nu, jeg er nødt til at have den her jakke af, fordi jeg tror, der var 40-45 grader indenunder, så den skulle bare af, og lige nu har jeg det okay, men jeg tror også, pulsen er lidt højere end den normale der, så jeg håber ikke, at det bliver forkølet i morgen.